Jamen, jeg er i hvert fald klar her med den tekniske. Ja, det er også her. Så er det her, jeg plejer at sige, har du tændt for alle tre lydspor? Ja, det har jeg. Det fandt vi også ud af engang. Hvis du trykker optager, så tænder for 1, 2, 3, så optager den for skud. Så skulle to ind og hente de der tre sekunder tilbage for dem alle sammen. Nej. Ja. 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 Nej. Ja. Det havde jeg fejl. Så det er tændt rigtigt? Ja, det er det, ja. Ja. Jamen, så trykker jeg optag her nu, og så kører den i hvert fald. Så laver vi den legendariske. Er I klar til det? Ja, jeg er klar. 3, 2, 1. Og en ekstra. Goddag, og velkommen til Tobias og Michael. Tak skal du have, Rasmus. Ja. Lige nu, der lytter I til podcasten Faglig Stolthed. Og husk nu, de skal hverken tro, antage eller formode. De skal vide. I dag der har vi besøg af Michael Skov, og Michael, inden at du lige får ordet, så vil jeg gerne sådan lige sætte et par ord på dig. Michael Skov, udover at være en vanvittig flink fyr, så er du også formand for Danske Kloakmestre, brancheforening, den største brancheforening inden for kloak i Danmark. Og det glæder vi os rigtig meget til, ligesom at høre lidt omkring, hvad det er for et arbejde, du sidder med, og dels hvad du er for en fyr. Så den næste time, det skal nok blive rigtig hyggeligt. Jeg har glædet mig rigtig meget. Det har jeg. Vi ses for lidt, Michael. Ja, det gør vi jo. Det gør vi. Men jeg ser jer tit. Ja, det gør du. Ja, jeg håber jo, det er godt. Ja. Michael, vi har sagt, at vi gerne vil have dig til lige at sætte et par ord på. Dels hvad du er for en person. Du behøver sikkert komme ind på skostørrelse og alder, men hvem er Michael Skov? Hvad laver du til dagligt? Og så sætte et par ord på Danske Kloakmester også. Hvad er Danske Kloakmester egentlig for noget? Jamen, jeg er Michael Skov, og jeg er bosat i Varde Esbjerg området, hvor jeg driver min egen lille autoriseret kloakmestervirksomhed med mig selv som den eneste i firmaet. Den bedste mand, eller den dårligste, det bestemmer kunderne selv. Og så er jeg formand for Danske Kloakmester, som jeg har siddet i bestyrelse for i 10 år, og det er jo en spændende sted at være med. Danske Kloakmester er jo den største brancheforening inden for autoriserede kloakmester i Danmark, og vi beskæftiger os med mange forskellige ting. Vi har blandt andet er vi med til at lave de nye standarder, der kommer ind for kloakområdet. Vi er i samarbejde med de andre organisationer i Danmark. Er vi med i mange forskellige projekter, hvor vi deltager i de ting, vi bliver inviteret til. Og dels så har vi i Danske Kloakmester, så har vi vores garantiordning, som er en garantiordning, som jo egentlig er til for herre og fru Danmark, for ligesom at passe på dem, eller sikre dem mod dårligt udført arbejde, og sådan nogle ting. Og så jeg skal nok være med at pine dig for mig, Michael. Det er egentlig bare vigtigt for os lige, at du får sat en ord på, hvad er Danske Kloakmester egentlig for en størrelse? Og det er jo, som du siger, så er det jo en, man kan godt kalde det for en lobbyforening, men det er en brancheforening, hvor man kan sige, at det er kloakmestersegmentet, som er, der er højst repræsenteret. Kan man være medlem af Danske Kloakmester, selvom man ikke er kloakmester? Du kan ikke være medlem af Danske Kloakmester, hvis ikke du har en kloakmester baggrund. Vi har nogle få undtagelser, men det er som udgangspunkt, så er det autoriseret kloakmester, der er medlem af foreningen. Også fordi, at alle medlemmer er underlagt garantiordningen. Så du skal være autoriseret kloakmester. Vi har nogle ganske få undtagelser. Ellers er vi jo en græsrodsbevægelse, som beskæftiger os med alt inden for kloakbranchen. Jo. Så man kan sige, at det er spidserne. Altså det er det autoriserede område, der er repræsenteret her. Det er den hårde kerne inden for autoriseret kloakmester, ja. Jamen, det er fedt. Jeg plejer jo at sige, at det at have en autorisation, det er jo lidt super. Det er jo ikke ligesom at have sådan et nu skal man passe på, men ikke, det er ikke til nogen, man siger, et almindeligt svendebrev. Altså, alle kan jo tage en erhvervsfaglig uddannelse, så er jo sådan et udvidet AUF-kursus. Men så nogen som os, Michael, der har en autoriseret baggrund, vi kan jo virkelig
Nej, det er selvfølgelig fis og ballade. Men det er for at sige, at det er specialiseret inden for selve kloakområdet, så det er ikke et sted ligesom Dansk Industri eller Dansk Byggeri, hvor man melder sig ind, uanset om man er tømrer eller murer eller noget tredje. Ej. Det er for danske kloakmestre. Det er for autoriseret kloakmester, ja, ja, det er det. Michael Rasmus og mig, vi har nogle spørgsmål, vi gerne vil igennem sammen med dig. Og der har vi et spørgsmål. Et spørgsmål, som vi stiller alle vores gæster, Michael, og det er, hvad er faglig stolthed for dig? Faglig stolthed for mig er jo, at man først sætter man sig ordentligt ind i lovgivningen, og så tager man jo ud til Herre for Danmark og udfører arbejdet ordentligt. Så ordentligt, altså, ja, ordentligt arbejde, det er jo, altså, det skal... Jamen, det kan jo godt lyde klisé-agtigt at sige det, men det er jo faktisk rigtigt, hvad du siger, fordi det er jo det, vi kommer med. Jeg hørte en sige her i sidste uge, at forskellen på en iværksætter og en lønmodtager, nu bliver det lidt farligt, ikke? Men det var jo, at lige så meget som lønmodtageren glæder sig til fredag eftermiddag, så glæder iværksætteren sig til mandag morgen, ikke? Og sådan er det også med faglig stolthed. Ja. Glæder sig til at komme ud og levere den vare, som man har forstand på. Og glæder sig over at have nogle gode og tilfredse kunder, som er glade for det arbejde, man har udført, og som også kommer igen. Ja. Vi havde faktisk en, der svarede på spørgsmål ved at sige, godt udført arbejde. Og det kan man det sige. Det er kort det er, og godt. Ja. Ja. Og meget rigtigt også, jo sådan set. Ja. Ja. Vi er rigtig glade for det spørgsmål, og det er sjovt nok det samme svar, vi får i forskellige afskygninger, når det kommer ind. Men det betyder jo også, at folk ret klart er bevidste om, hvad er det, der er den faglige stolthed, og hvorfor det er, at det er vigtigt at have det med. Ja. Fordi herre og fru Jensen har ikke lyst til at betale for et stykke arbejde, hvor der ikke er nogen, der har lagt en lille smule sjæl i og har haft lyst til at gøre et godt stykke arbejde. Det er i hvert fald min erfaring. Og som Michael, som har brugt sin tid på uddannelse til kloakmester, og som hele tiden holder sig ajour, som man jo skal som autoriseret kloakmester, så giver det jo rigtig god mening, at man krydder det med sin egen faglige stolthed. Ellers var det jo lidt værdiløst. Ja, enig. Danske kloakmester. Bare lige for at sætte nogle ord på, hvad er det for en størrelse? Nu siger du selv, det er en græsrodsbevægelse, men er det sådan en lille fisforening med 20 medlemmer, eller hvad er det for noget? Jamen oprindeligt er Danske Kloakmester startet som en københavner kaffeklub. Det er det absolut ikke længere. Det er en stor landsdækkende organisation, eller græsrodsbevægelse kalder jeg det stadigvæk. Vi er 420 medlemmer, og jeg kunne godt ønske mig, at vi var lidt flere, men det er sådan, verden den ligger lige nu. Vi gør jo en masse ting for vores medlemmer. Vi laver en fælles markedsføring for danske kloakmester og danske kloakmesters medlemmer, og det er jo en af årsagerne til, at jeg sidder her i dag. Det er jo markedsføring for os alle sammen, jo. Ja. Ja, fordi at en ting er, at man har Danske Kloakmester som en landsdækkende organisation, men der er nogle ting, som der følger med, som at det jo rent faktisk er godt. Og nu nævnte du selv lige kort før i indledningen garantiordningen. Vil du ikke prøve at sætte et par ord på, hvad indebærer garantiordningen, og hvorfor er det, at herre og fru Danmark, de skal vælge en kloakmester, der er medlem af Danske Kloakmestre? Jamen, når man vælger en kloakmester, der er medlem af Danske Kloakmester, så vælger man samtidig også en, som er med i garantiordningen. Og den garantiordning har vi jo lavet, fordi at vi har desværre set, at der er jo nogen ude i branchen, som ikke altid har deres faglige stolthed med. Og vi ser desværre også alt for tit, at så, når man har udført noget arbejde, som ikke er godt nok, jamen, så drejer man bare nøglen, og så starter man i et nyt firma. Hvis man har været medlem af Danske Kloakmester, og man gør det gentagne gange, så er man ikke medlem længere, fordi det er der, vores garantiorden den ligesom går ind og dækker og siger, jamen den dækker dårligt udført arbejde. I al almindelighed skal man have en retskendelse for at være dækningsberettiget, men i forbindelse med konkurser og virksomhedsophør og dødsfald, så går den faktisk ind og dækker direkte. Ja.
Og det er selvfølgelig kun inden for kloakarbejde, den garantiorden, den dækker. Men nu er det jo også inden for kloakarbejde, at brancheorganisationen, den ligesom har sit speciale, kan man sige. Men det vil sige, at garantiordningen, det er egentlig noget, som at man kan bruge som salgsargument, når man er kloakmester over for herre fru Jensen. At de er faktisk garanteret, at skulle jeg, Gud forbyde det, gå hen og krasse af i morgen, jamen så det arbejde, jeg har fået udført hjemme ved dem, det vil stadigvæk være dækket, hvis der skulle være sket en fejl eller andet. Ja, det vil det være. Ja. Og vi prøver jo hele tiden at markedsføre ud til herre og fru Danmark, at sørg nu for at vælge en kloakmester, der er medlem af Danske Kloakmester, som er underlagt den her garantiordning. Fordi så er I sikret lidt mere end normalvis. Og det er jo et medlemskab, man rent faktisk kan miste, hvis det er, at man ikke opfører sig pænt ordentligt og har fagligheden med sig, som jeg hørte. Det er det. Altså, du kan ikke, bare gentagne gange få garantiordningen til at udbetale for den, eller til den samme virksomhed, for den samme virksomhed, der har udført dårligt arbejde. Så får man nok lige en ikke så venlig opringning for foreningen. Ja. Det er jo dejligt trygt at vide som forbruger, tænker jeg, at der er en baggrund for, at det også rent faktisk har en effekt, at man har en garantiordning, og at det ikke bare er et stempel, man sætter på, hvor alle kan være med. Jeg er faktisk medlem af Danske Kloakmestre. Er du det? Det er jeg. Det havde også set helt vildt ondt ud, hvis ikke du var. Ja, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Jeg var med til generalforsamlingen, hvor du, Michael, blev valgt som formand her, lige inden det hele gik fuldstændig corona-amok, til dem, der lytter med i år 2020, eller i år 2040, så er vi i år 2020. Det har fået at vide, Thor, han siger, at det er en evergreen, så det her det bliver lyttet til om 50 år også. I 2020, og det hele har været sådan lidt corona-fjollet, kan man sige. Men vi nåede at have et fint generalforsamling, synes jeg. Desværre ikke så mange deltagere, men fin generalforsamling ude på Koldingfjord, hvor du blev valgt. Og en tidligere formand, Thomas, han var jo stand-in for formand før det, så det har været sådan lidt en sjov periode, man kan sige, kommer ind i. Men jeg tror, man kan roligt sige, at der var bred opbakning til, at det skulle være dig, også fordi du har den ballast, som du har nu her. Hvordan tager I sådan i foreningen og holder kontakt nu her? Nu er det jo en mærkelig tid og så videre, men hvordan sørger I for at holde hinanden orienteret, når man er en bestyrelse, der er spredt i hele landet? Det har vi ikke aftalt, vi skulle snakke om, så nu tager jeg dig lidt på det venstre ben. Det har jeg nemt været svar på, fordi vi er jo i løbende kontakt med hinanden. Jamen, i dag for eksempel har jeg haft telefonisk kontakt med både Flemming og Benjamin. Og i fredags havde jeg med Henning, så vi har løbende kontakt med hinanden, og ellers så foregår alt jo også på mail. Vi har været lidt inde på, at det virtuelle, det kan vi også bruge, og har gjort det enkelte gange. Og ellers så foregår rigtig meget af telefonisk. Vores sekretær, som egentlig sidder over i Industriens Hus over i København, jamen hende snakker jeg med dagligt, eller ikke dagligt, men ugentligt, flere gange om ugen, og vi ordner rigtig mange ting over telefonen. Hun har jo meget mere ballast, som jeg har, for hun har været med dobbelt så mange år, som jeg har. Nå da. Hun har 21 års erfaring, og jeg har jo kun været med i bestyrelsen i 10 år, så det er vores allesammens mor, ja. Den kære Marianne. Marianne, ja. Ja. I 21 år alligevel. Ja. Nå, det tror jeg ikke, man kunne være som 30-årig. Nå, Marianne. Jo, til dig. Ja. Hvorfor skal man som kloakmester så vælge at blive medlem af Danske Kloakmestre? Hvis man sidder her, og man har autoriseret virksomhed, og man har simpelthen drevet virksomhed i måske nogle år, eller man er måske lige startet, hvorfor skal man vælge at melde sig ind i Danmarks største brancheorganisation? Jamen det skal man jo af flere grunde. Altså vi er jo et fællesskab, og vi prøver jo hele tiden på at påvirke politikerne. Vi har et rigtig, rigtig godt samarbejde med byggeriets kvalitetskontrol, som man også opnår nogle rabatter ved. Når man er medlem af Danske Kloakmester. Vi har, som jeg sagde før, også en fælles markedsføring omkring garantiordningen, som vi putter nogle penge i. Og så har vi vores helt fantastiske store kloakmesse, som alle jo i hvert fald bør besøge.
i min verden, der er det den bedste opdatering, man snart kan få på det materielle i hvert fald. Men det tror jeg hurtigt, vi lige kan bakke dig op i, at det er en fantastisk oplevelse, ja, at komme til Rørcenteret af, både på Teknologisk Institut, men i særdeleshed, når der er i Fredericia. Kloakmassen. Kloakmassen, ja, Fredericia. Ja. Og DM, ja, også, som I jo står for. Ja. Vi er jo faktisk lidt i den situation, at vi nåede lige akkurat at få Kloakmassen 2020 afholdt, inden hele Danmark næsten lukket ned, ja, i corona, mm, og ja, det er jeg bare helt vildt glad for, at vi nåede det, fordi det havde da været en katastrofe, hvis vi kunne nå det. Så, og det var rekordbesøgt denne gang også, var det ikke det? Det har det været hver gang, vi, ja, har haft det, så lad os bare fortsætte den udvikling. Ja, det bliver mere og mere populært, og det viser jo også, at der er et behov i branchen for at mødes. Og vores udstillere er jo at de kan næsten ikke få armene ned, når de tager hjem derfra. Vi har på den sidste messe her, har vi haft en maskine udstiller med, som sagde, nej, vi skal ikke med til det der, men hans sælger havde jo overbevist ham om, at vi skulle med alligevel, og han var simpelthen nødt til selv at skulle ned fredag og se, hvad det der det var for noget, fordi de var ellevilde. Ja. Og jeg tror på, at han kommer igen. Det har han i hvert fald fortalt mig, så, ja, så det er en... Men det bliver spændende at se, hvad vores næste messe den munder ud i, fordi der er ingen, der kender udviklingen på, nej, det her corona virkelig. Nej, det er jo lidt forfærdeligt. Altså, man kan jo sige, at vi har jo inden for erhvervsuddannelserne, har vi jo skills, der bliver afholdt en, ja, gang om året. Ja. Det er vel allerede aflyst, kan det man sige. Aflyst, det er aflyst, ja. Ja, og hvor man, ja, så siger, men kan man gøre noget i stedet for? Men som du selv siger, Michael, der er jo ikke nogen, der kender dagen. Nej, det, nej, er der ikke. Ja. Vi må leve i det her i et stykke tid endnu i hvert fald. Ja. Og så skal vi huske at passe på hinanden, selvfølgelig. Ja, naturligvis. Det er vi nødt til. På Kloakmessen, der var Rasmus og jeg jo også med. Vi har jo sikkert snakket så meget omkring det her danske kloakmesterskab. Det gik jo, som det gjorde. Men nu, hvordan siger var du, det egentlig, det gik, Tobias? Det kunne jeg da godt tænke. Kan jeg spørge lidt til, hvordan det gik? Ja, det var da egentlig spændende, for det kan sådan nok gå igennem. Men tak, fordi I spørger. Så vil jeg sige, at jeg kom i top 5. Ja. Ja, så jeg er den femte bedste kloakmester i Danmark i talende stund. Ja. Så er jeg nødt til at sige, at det var ud af 5. Ja. Nå, bevares. Bevares. Ja. Så. Men godt forsøgt. Ja. Men altså, undskyldninger kan komme med mange. Du var en svedig kæl, så jeg kunne se, at du fik arbejdet nogle kilo af den dag. Jeg de kunne, dage var det jamen jo så. Nu skal jeg se afsted igen snart. jeg kunne godt have klaret, hvis jeg havde gjort, som hvad fornuften sagde, så havde jeg, ja, klaret mig bedre, men jeg havde stadigvæk ikke vundet. Nej. Så Jesper Kure, der i talende stund er danske mester, han fortjente det fuldstændig. Ja. Nå. Han gjorde det godt. Det gjorde han. Hold det gjorde I alle sammen. Det var, tak. Ja, det var... Men når nu jeg så nævner kloakmesten, så er det fordi, du selv er lidt inde på det, Michael, med at nye teknologi og vores udstillere, eller jeres udstillere, der kommer med her, det er der, de har mulighed for at fremvise en masse. Så tænker jeg, der er jo rigtig, rigtig meget inden for eksempel med relining af rør, der er rigtig meget inden for hvad hedder det, med forskellige hjælpemidler med nye rør skal jeg, hvad der ellers er. Der er Blygger at komme med en helt nyt, shameless plug, med en helt ny produktserie også inden for, eller produktserie. De er gået meget mere op omkring det her rottesikring med rustfri rør og sådan nogle ting og sager. Men noget, der virkelig taler ind i danskerne lige nu, som folk de kan forholde sig til, det er de her stigende regnmængder og klimasikring. Og der har det jo også været en masse ting. Så hvad tænker du omkring hele det her med håndtering af regnvand? Altså nu er der jo både LAR-løsninger, lokal afledning af regnvand, hvor man har tænkt traditionelt at gøre det på en måde tidligere. Og nu er der kommet en hel palet af muligheder. Vil du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan ser du hele fremtiden inden for klimasikringsområdet og håndteringen af regnvand? Jamen det er uden tvivl et kæmpe marked, vi har taget hul på. Der ligger rigtig, rigtig mange spændende ting i de der LAR-løsninger. Og det er jo en spørgsmål om tilvænding. Før i dag, der har man jo altid sagt, jamen vi graver et hul og putter noget sten ned, så forsvinder vandet. Men det har man bare erfaret, at det er ikke helt sådan, tingene er længere. I dag skal vi forskønne vores haver med regnbed og rigtig mange forskellige kreative løsninger. Der er næsten
Der er næsten ikke grænser for, hvor kreativ man må være. Bare man lige holder de afstandskrav ind til selve bygningerne. Det er en farve og ny verden at leve i, og det skal vi bare tage imod med kyshånd. Og så skal vi lige huske at bruge noget af vores regnvand også. Ja. Det vil jeg gerne have, du lige sætter et par ord på, det der, ja. Fordi det er jo også noget, jeg synes, der er rigtig spændende. Vi har noget for det meste fuldstændig ren vand, der kommer ned fra himlen af. Ja. Og jeg synes jo faktisk, at et eller andet sted, så er det egentlig ikke nødvendigt, at vi bruger rent drikkevand til at skylle vores lort ud i toiletterne med. Vi kunne lige så godt tage noget drikkevand, eller noget regnvand, fordi vi hælder det jo bare ud i kloakken, eller ud i jorden, så kunne vi lige så godt lige bruge det lidt der, og så passe på den ressource, vi har af rent drikkevand i jorden. Fordi rundt i verden har man bare ikke den ressource. Og den ressource, vi har i Danmark, den skal vi passe på. Jeg kunne godt ønske mig, at vores politikere, de fik øjnene lidt mere op for det, men Tobias, det kan du jo bære på borgen, når du har kontakterne derover jo. Så kan du jo være med til at præge dem lidt. Ja. Fordi jeg mener absolut, der skal ske noget politisk, for at vi kommer videre med det her. Jeg ved godt, der er nogle kommuner og nogle forsyninger, som er begyndt at sige, jamen det er okay, vi laver det her med de regnvandsløsninger her til toiletskyl og vaskemaskiner. Men den er bare ikke landsdækkende. Fordi når jeg i det vestjyske ligesom prøver at høre til min kommune eller min forsyning, så siger de bare, det har vi slet ikke råd til at deltage i, så det må være for folks eget regning. Og så kan jeg ikke overbevise mine kunder om, at de skal vælge en løsning, hvor de genbruger regnvand til toiletskyl. Fordi de skal have en gulerod. De skal have en gulerod for at lave en investering på 40-50.000 år. Og hvis ikke de får det, så gør de det ikke. Så vil de hellere bruge de 50.000 på en ny bil. Og det er jo egentlig en skam, fordi teknologien den ligger der. Den er der. Det er jo. Og den er så gennemprøvet, at det er en skam, det ikke bliver brugt noget mere. Altså, nu er det jo en upolitisk podcast, vi har. Men det er rigtigt nok. Jeg har jo selvfølgelig nogle venner nogle forskellige steder. Men jeg bemærker, at der er flere steder her i Trekantsområdet, at man begynder at arbejde med begrebet teknisk vand. Og det er jo lige netop det her med, hvor man siger, jamen kan man bruge overfladevand til tøjvask eller til toiletskyl og hvad der ellers er. Altså steder, hvor man ikke skal drikke det. Ja. Det vil sige, at man kunne ikke bruge regnvand i din vandhane eller i din bruser eksempelvis. Fordi, og der er jo nogle kæmpe fordele ved, at man kunne det. Dels fordi, at man sparer på ressourcerne i jorden, der er jo det mest oplagte. Men også fordi, at man lige pludselig, ikke skal betale. Du bliver tit bliver du bonget. Din afregning bliver jo for, hvad der står på din vandmåler. Ja. Ja. Og der kan man sige, at når du pumper vand op i en brønd, du selv har med opsamlet regnvand, jamen så skal man i hvert fald være skarp på, hvordan er den afregning. Fordi skal spildevandsforsyningen have fuld bong på den, eller hvordan er det ledes. Så der skal gøres noget for at gøre det mere gennemskueligt, det hører jeg også sige, men også for at gøre det mere økonomisk fordelagtigt for at investere i det. Ja, der skal være en fordel økonomisk for herre og for Danmark for at investere i sådan et anlæg her. Fordi det, jeg oplever i vores område, er i hvert fald, at forsyningsselskaberne og kommunen beder jo de mennesker, som gerne vil investere nogle penge, de beder dem om at sætte en vandmåler på, så de kan se, hvor meget de bruger for deres egen tank af. Og så falder korthuset jo fuldstændig. Så er der jo reelt set ikke nogen besparelse. Nej, det er der ikke. Og så er det jo egentlig bare at gå med den grønne bølge, og så investere tingene selv. Og det kan jeg godt sætte mig ind i, at mange forbrugere måske vil gå udenom. Altså der, hvor jeg har nemmere ved at overbevise mine kunder om, at de skal gøre et eller andet i forhold til at genbruge det regnvand, det er jo havevanding og bilvask. Og bilvask, du får jo bedre vand og vaske din bil i som regnvand. Nej. Der er ingen kalk i. Jeg kender en vinduespusser. Han har også altid regnvand med, uden at han pusser vinduer, fordi han siger, at det giver ingen striber. Nej, og det er jo tosset, at man ikke tænker den ind, især i nybyggeri, som jo er i alle kommuner. Der kan man jo lige så godt lave det til en standard, når man alligevel har et nybygget hus. Det kunne man jo godt tage med i den job, du har, Tobias. Jeg tror faktisk, det er vigtigt, som Michael også er inde på, at man snakker med måske politikerne, men i hvert fald forvaltningsniveauerne i kommunerne, og så siger, jamen det skal være et krav i lokalplanen. Enten at folk har deres eget anlæg, eller der måske bliver, hvis det er en kommunal byggegrund eksempelvis, bliver investeret i et stort centralanlæg
med lige netop, hvad hedder det, teknisk vand. Ja. Sådan så man er påtvunget brug af det, for ellers har jeg svært ved at se det økonomiske incitament. Men, ja. Og de, der ligger jo, eller der er stadig, der er kommuner på Sjælland, som er gået i gang med det der. Hillerød Kommune har lavet flere områder i deres udstykninger, hvor det er påkrævet, at de skal genbruge regnvand til toiletskyl og vaskemaskiner. Det kunne jeg godt ønske mig, det trak lidt mere vest på, fordi man kender det ikke rigtigt her, og jeg har sådan forsøgt at få kontakt til formanden for kommunens landsforening og den siddende borgmester i Fredericia, men det lykkedes mig ikke rigtigt at komme igennem til ham. For jeg kunne godt tænke mig at få en afklaring, om ikke det var noget kommunens landsforening ligesom kunne begynde at skubbe en lille smule til, at man gjorde lige den over hele Danmark. Ja, så kunne det være, du skulle snakke med borgmesteren i Nyborg i stedet for, han er næstformand i det udvalg. Nå, det var også en ikke-politisk kommentar, der kom herfra. Ja, hold op. Men det man så, der er jo selvfølgelig nogle ting, man skal være opmærksom på, når man så får lavet, nu kalder jeg, bliver bare ved i begrebet teknisk vand. Hvis nu det er forreste række, Strandvejen, at der gerne vil have investeret i sådan et anlæg her, de bygger et nyt hus, og de skal have sinktag og kovtagrender og alt muligt andet, så er der selvfølgelig nogle udfordringer. Ja, fordi lige nøjagtigt de to typer, du nævner der, de kan ikke genbruge, der kan du ikke genbruge regnvand. Fordi der kan være nogle ting i kover, som giver afsmidt i det vand der, og det fraråder man i hvert fald fra producenternes side at genbruge det, og også for lovgivningen. Ja. Men det er jo derfor, at man har brug for at have den rigtige rådgivning, når det er, at man skal have etableret et nyt afløbssystem, uanset om det så er spilderegn eller teknisk vand, og det er jo det, man får, når man vælger en kloakmester inden for danske kloakmester. Altså, vi gør jo alt, hvad vi kan for at hele tiden at være med på nyeste viden. Altså, vi er med til at præge retningen, når der skal laves nye standarder. Lige så snart vi har de nye standarder, så bliver de sendt ud, eller det bliver offentliggjort, at nu ligger de klar til, at de kan hente dem hjem. Så vi hele tiden er... Lige så snart der kommer nogle opdateringer på nogle nye ting, jamen så har vi vores medlemsblad, vi har vores faktuelt, som vi offentliggør alle sådan nogle ting i. Og hvis der er nogen, der kontakter os og spørger, om vi er interesseret i at være med i nogle projekter omkring forskellige ting, jamen så siger vi hele tiden, altså det vil vi gerne, fordi det er den måde, vi ligesom kan være med til at præge os vide, at når der kommer nogle nye ting, jamen, så ved vi fra starten af, at der er nyt på vej. Så kan vi varskue vores medlemmer allerede, inden lovgivningen den er der. Ja, lige nøjagtigt. Og så vel i viden, når man bestiller en kloakmester, så kan man få rådgivning den vej igennem. Det synes jeg jo egentlig er trygt. Nu er jeg jo ikke selv kloakmester, jeg arbejder selvfølgelig i branchen, men jeg ved jo godt, når jeg kommer rundt. Det kan du jo nå endnu, Rasmus. Jeg bliver 40 lige om lidt, så er det for sent. Og det er det jo ikke. Det er jo løgn. Det er den største løgn, man kan komme med. Det bliver jo aldrig for sent at uddanne sig. Og ja, det kan jeg nemlig. Men indtil da, synes jeg jo, det er rart, at man kan kontakte en som Michael eller Tobias. Jeg bruger jo Tobias rigtig meget, når jeg har kloakspørgsmål. Og det er rigtig, rigtig betryggende at vide, at når man har nogen ude, som har den her baggrundsviden, det her, som også følger med i udviklingen, så vi kan få etableret de her smarte og moderne løsninger, så vi kan få et bedre vandmiljø i den sidste ende, for det er jo sådan set det handler om jo. Ja. Jeg er jo som landmand, så kan jeg jo se, at de befæstede arealer, de stiger for hver dag, der går. Og meget af det vand, det ender i åløb direkte. Og der bliver en eller anden form for næringsstofudrensning, og det samme sker også med gamle slidte kloakledninger, hvor vi har nedsivning direkte i grundvandet. Ikke? Og den føler jeg jo ikke bliver regnet nok med, i det totale udlægning af kvælstof for eksempel. Så der er også noget miljø tænkt ind i at få en dygtig rådgiver ud i sin kloakmester. Og det er jo det, I også står for i den her forening. Så det gør mig tryg, Tobias. Ja, fordi vi kender alle sammen fru Jensen, som der lige henter en bødt kaustisk soda, fordi nu afløbet stoppet igen, og så får man i øvrigt bare lige renset det hele igennem. Og det er jo usundt for alle.
kan man sige, både ja. for fisken og for kloakken. Og det kommer man jo ud over, hvis man får et afløbsinstallation, altså et husprojekt, hvor kloakken er udført korrekt. Altså, så er der ikke brug for kaustisk soda. Nej. Det er der ikke, nej. Jeg kan huske på et tidspunkt, der var der nogen, der sådan synes det kunne være smart at køre rundt og lave et årligt spule kloakker en gang årligt, hvor jeg sådan ligesom tænkte, hvor er det opstået henne? Altså i min verden, der skal kloakker ikke renses. Kloakker, de skal kun renses, hvis de er udført forkert. Ja. For ellers er de selv rensende. Ja. Så og det var vi jo nødt til at gå ud i pressen med det samme, for den der lukket ned igen, at de der årlige eftersyn, man kloakspule vogn, jamen det var unødvendigt. Altså, ja. Det må være, fordi der var overkapacitet af spulevogn på et tidspunkt. Jo. Ja. Så vi hører det ikke så meget længere, men det er jo en af de ting, som du får med, hvis du er medlem af Danske Kloakmester, så fyrer vi jo den af med det samme, at jamen det er ikke engang på jord, nej. At man skal køre og betale penge for det, fordi det skulle gerne fungere helt uden, af sig selv, uden ja. de store vedligehold, eller i hvert fald ja. Mere end det folk selv kan gøre. Ja. Michael, I har jo en Facebook-side, der hedder Danske Kloakmestre, sjovt nok, hvor man kan komme ind og følge med, og den er måske sådan orienteret lidt mod os, der er kloakmestre, kan man sige, og der er selvfølgelig også noget andet nyheds- og vidensdeling derinde, så det kan jo også være for folk i branchen generelt. Men så har I jo en anden Facebook-side, nemlig den, der hedder Skide Ligeglad. Og det er jo en side, som at der er med henblik på at få fokus på det her med at tage en erhvervsfaglig uddannelse som struktør primært, jo, men generelt vil det også en opkvalificering til enten at blive rørlægger eller blive kloakmester. Vil du ikke prøve at sætte et par ord på dels, hvad er det I håber på at kunne opnå med at sætte fokus på det område? Det er jo noget, det Rasmus og mig, vi brænder rigtig meget for. Men også lige sætte et par ord på jeres samarbejde med byggeri til uddannelse, fordi det har I jo også. Jamen, hvis vi lige vender tilbage til skideligeglad.dk eller skideligeglad bare generelt, så er det jo... Det var jo et gammelt dødt domænenavn, der egentlig bare lå, som vi har brugt for mange, mange år siden, til nogle undersøgelser op i Mariagerfjord Kommune. Og vi havde snakket om flere gange, om vi skulle bare lade den dø, men nej. Fordi så er der jo et klogt hoved, der pludselig siger til os, jamen den der skideligeglad.dk, der, den kunne jo godt være lidt i øjenfaldende over for de unge mennesker måske. Og det må vi bare erkende, det har den været. Der er rigtig mange, der har, når vi sådan har været rundt på forskellige messer, hvor vi bruger den der skideligeglad.dk for ligesom at være lidt i øjenfaldende. Der er bare rigtig mange, der siger, hold kæft, var den god. Mm. Den fanger ja. Bare den der. Men vi gør det jo egentlig mest af alt for at skaffe nogle flere hænder til branchen. Det er ikke så nemt at bare hive nogle pålægger op og få dem uddannet som rørlægger i Danmark, fordi det kan næsten ikke lade sig gøre. Så vi er nødt til at skabe noget interesse omkring vores uddannelse og vores arbejde, som vi går og bøver i til daglig. Og det har vi gjort den vej igennem, og så har vi fået en rigtig god kontakt til byggeriets uddannelser, som vi... Jamen, vi er med til skills, hvor vi ligesom prøver at gøre lidt opmærksom på os selv, og vi gør alt, hvad vi kan. Vi har byggeriets uddannelser med på vores messe, når vi har den. Fordi vi kan ikke samarbejde for meget med dem. Det er ligesom vores... Jamen, det er jo vores mulighed for ligesom at skabe lidt interesse omkring faget. Og det er jo... Den person, som der er samarbejdet med lige nu, er jo John Vass, som der står for struktør og brolægger. Har vist nogle andre også, men det er jo primært struktør og brolægger, der taler ind i det område, vi har med at gøre her. Og det er nemlig rigtigt, at om 5 år, der mangler vi totalt set på erhvervsuddannelserne, som det ser ud lige nu, 70.000 sæt kloge hænder. Ja. Og det er jo en kæmpe problem. Vi har jo en masse hovedkloakker, der er lavet rundt omkring i det danske ganske land tilbage i 70'erne,
Og hvis man har den med i baghovedet, hvordan at betonkvaliteten var, de rør dengang, jamen så er der nok ikke nogen, der vælger at blive rørlægger, der sådan lige bliver arbejdsløs. Nej, det tror jeg, vi skal regne med. Det er, i foråret, der var jeg til kommune, eller til møde med min hjemkommune, hvor vi ligesom fik forelagt, at man forventede at være færdig med alt separat klokering i 2065. Så der blev arbejde nok til os alle sammen i rigtig mange år. Ja, så det er lige sådan en 45 års plan, der lige er blevet kørt ud der. Det er sikkert, jeg kommer til at opleve alle 45 år. Men, Nej, men med den pensionsalder, der er for tiden, Michael, så kunne det jo godt ske. Ja, det ved man ikke. Det ved man ikke. Men, hører du også, Michael, ude i samfundet, når du går rundt derude, holdninger blandt uvidende, som egentlig har valgt måske uddannelsen fra, fordi at man tror, man kommer jo til at lugte lort, når man skal arbejde med kloak, for eksempel. Oplever du også, når du snakker med mennesker uden for branchen, det er jo også dem, vi taler til igennem den her podcast, kan man sige. Oplever du ikke også nogle holdninger, som ikke hænger sammen med virkeligheden? Jo, og den sjoveste, jeg nok har oplevet nogensinde, det var, at jeg blev kontaktet af TV Syd for nogle år siden. De ville gerne, de havde sådan nogle aftener, hvor de lige havde nogle udsendelser med folk fra forskellige brancher, som ikke er, hvad skal man sige, en normal branche. Altså det er ikke et kontorarbejde eller chaufførjob. Og så ville de rigtig gerne med en kloakmester. Og så sagde jeg, jamen det skal I sgu være velkommen til, og jeg er lige i fuld sving med at lave afløb til et nyt hus her. Jamen det var så lige det, de ville. De ville gerne med en gang, hvor jeg lige stod med fingrene nede i lortet. Så sagde han, prøv at høre her. Det gør vi aldrig. Nej. Vi står aldrig med fingrene nede i lortet. Nej. Fordi der er en sundhedsskade, eller en sundhedsfare ved at gøre det. Så hvis vi kommer i nærheden af noget, hvor der ligesom er lort i, jamen så får vi det gjort rent, inden vi begynder på det. Altså vi står aldrig med fingrene nede i lortet. Vi har en spulevogn ude og spule, inden vi begynder på noget, fordi vi skal jo leve i morgen jo. Lige nøjagtigt. Ja, men jeg tror faktisk, der er rigtig mange, der alligevel sådan tror, at de der kloakmester der, det er dem, der går med hænderne nede i bordet, og det gør vi jo aldrig. Nej. Altså, jeg er ikke mere beskidt end nogen andre, der kommer hjem fra arbejde. En mekaniker, der kommer hjem fra arbejde, er jo også beskidt. Ja. Men det, jeg har på mit tøj, når jeg kommer hjem fra arbejde, er, det er jo som regel sand og jord. Ja. Det er i hvert fald det, jeg får at vide fra vaskemaskiner. Du lugter ikke som en, der har været ude og køre gylde i 24 timer i hvert fald. Nej, det er ikke det handler om. Nej. Nej. Og det er jo sjovt, den holdning hører jeg jo også rigtig tit. Nu arbejder jeg også selv lidt inden for branchen, og faktisk lige i talende stund i gang med at hjælpe med noget hovedkloak. Og der har vi jo ikke haft duften af kloak en eneste gang, selvom vi har skiftet hovedkloak ind i en af landets større byer. Så det, den vil jeg også godt slå et slag for. Der kan man så sige, at et medlemskab i Foreningen Danske Kloakmester, det er jo også en støtte til at fremme de erhvervsfaglige uddannelser, men selvfølgelig med fokus på struktører og rørlægger og ikke mindst kloakmestre selvfølgelig. Og det må vi også godt lige få sagt til lytteren, det kommende medlem af foreningen, at det er jo en forening med uhyggelig mange falsetter, kan man sige. I hvert fald så er det her jo en branche, hvor man også er med til at sige, jamen prøv at høre her, hvis du godt kan lide at gå udenfor, og du godt kan lide at bygge nogle ting, det kan være med beton, eller det kan være med kloakrør, eller det kan være noget helt tredje, jamen så er det oplagte valg måske ikke for dig at starte på gymnasiet. Så er det faktisk okay at vælge at blive struktør. Fordi det er jo faktisk det, det er stadigvæk rigtig mange unge, der får skudt i skoene, at hvis du vælger en teknisk skole, så er det fordi, du ikke er klog nok til at komme på gymnasiet. Og det synes jeg bare er sådan en skam, at folk på grund af andres forventning fravælger det, der egentlig vil gøre dem glade med deres arbejde og deres fremtidige arbejdsliv. Ja. Jamen det er rigtigt, at det har jo været sådan de sidste 10 år, at hvis du tog en gymnasiel uddannelse, så var du faktisk uduelig. Jeg faldt over en artikel for et stykke tid siden, hvor der stod, hvor blev knægten på den bordet knaller der. Ja. Og den ramte mig virkelig, fordi han sidder her. Ja. Det er jo mig. Ja. Jeg kan sgu ikke pege nogen steder hen, hvor ham på den bordet knaller, han er henne i dag, fordi han er der ikke. Nej. Jeg lægger ikke så meget mærke til ham i hvert fald. Hvis jeg ser de unge mennesker i dag,
Jo, der kan godt komme knald, der larmer lidt af, men der kommer en, der kører 100, som vi andre, vi gjorde dengang, vi var unge. Og det er måske kommet lidt i takt med, at folk er... Jamen, folk har en højere uddannelse i dag, de bruger deres fritid på at ligge og rode i knaller der, som vi andre, vi gjorde, fordi vi gad det der skoleværk. De starter tidligt deres IT-uddannelse ved at spille computer, vil jeg sige. Det oplever jeg med mine børn, ja, før i de hvert fald. Begynder, før de begynder i børnehaveklasse. Ja, lige nu. Ja, det er rigtigt. Og når vi så kommer til at skrue i knaller dem, så får de bare en scooter, der kører som den skal, fordi de skal jo bare hjem og spille computer. Ja. Den oplever jeg her da i hvert fald. Det kunne være, man skulle udvikle et spil, hvor man samler kloakrør måske. Nu er der farming simulator og så videre. Det har da hjulpet os lidt i landbrug. Det kunne være, man skulle overføre den til byggeriet også. Ja. Altså, jeg har i hvert fald sådan, for mig var det jo, jeg havde et år i USA efter 9. klasse, hvor jeg var udvekslingsstudent, og da jeg kom hjem fra USA, der var jeg, så havde jeg et sabbatår, hvor jeg var ude på en økologisk svinefarm og pas gris. Og det var simpelthen fantastisk. Det der med at komme ud, hvor de krav, der blev stillet til en, det var her nu. Man kunne se, hvad man nåede at få lavet den dag. Det var bare dejligt, og når du havde fri, så havde du fri. Det kunne jeg godt lide. Så vidste jeg jo godt, at jeg skulle på gymnasiet, fordi det havde min uddannelsesvejleder jo sagt på et tidspunkt. Så jeg tog 2 år på Kolding Amts Gymnasium, hvor jeg fik en HF-uddannelse, og fik jo sådan en studenterhue på det tidspunkt. Men endte så af mange andre omveje, så med at komme i voksenlærer som struktør. Og jeg kan godt sige dig, det skifte til, at man lige pludselig får lov til at komme ud og bruge de hænder der, det er den bedste beslutning, jeg nogensinde har truffet. Selvom at familiebaglandet måske har tænkt, at det var oplagt, man gjorde noget andet, så er det altså min hjelm og mit svendebrev, jeg har tjent mine penge på, og ikke den skide studenterhue. Så jeg har aldrig fortrudt, at jeg har valgt den her branche. Og der er jo lidt misforstået stadigvæk det her med, at man slider sig selv i stykker, og man gør alt muligt ting og sager. Men der er jo så mange muligheder for at kunne passe på sig selv i dag, når det er, man er ude og arbejde, også inden for anlægsbranchen. Jamen, jeg får jo tit at vide, når jeg går, nu går jeg selv og laver selv det hele, altså jeg får tit at vide, nej, hvor du da knokler. Men det gør jeg jo ikke. Altså, for mig er det sgu hårdere at sætte mig over cykel 30 km, som det er at arbejde en hel dag. Og, fordi når jeg går og arbejder, så gør jeg jo bare tingene i mit tempo, og jeg har en gravmaskine til at hjælpe mig med at tage alle de tunge løfter, og jamen, hvis jeg skal køre et eller andet, så har jeg sgu altid en sækkevogn med lige til at køre jord op på, fordi jeg er i bund og grund luddoven. Yeah. Fordi jeg gider ikke at slæve mig selv et stykke. Jeg har jo en familie, der kræver noget af mig, når jeg kommer hjem om aftenen. Så altså, i min verden er det ikke hårdere det arbejde, jeg har, som det mange andre har. Jeg tror bare, mange de er trætte i deres hoveder, når de kommer hjem om aftenen, hvor jeg måske er lidt en gang imellem er lidt træt i min ryg og min arm. Men vi skal jo kunne sove om natten, jo. Det er rigtigt. Og det har du garanteret ingen problemer med. Det plejer jeg ikke. Så i hvert fald, det skal også være et opråb herfra, at det at vælge en erhvervsfaglig uddannelse, som eksempelvis struktør, jamen det kan faktisk godt gå hen og være en rigtig fornuftig beslutning, hvis man er mere minded og har interesse i den retning, frem for måske at komme ind og fortsætte på skolebænken. For man kan sige, der er vigtigt, der er nogen, der vælger at gå gymnasievejen også, det må vi slet ikke glemme, men der skal være plads til alle. Og er man en lille, iværksætter, jamen der er jo plads til, ja, rigtig mange kloakmester i Danmark, fordi der er simpelthen mangel på dem alle steder. Jeg har ikke hørt om kloakmester, der ikke har noget at lave. Nej. Så tror jeg, det er deres eget skyld i hvert fald, fordi... Så er de pivringe. Ja. Så er de i hvert fald ikke medlem med dansk kloakmester, kan man sige. Nej. Og uddannelsen som enten struktør eller kloakmester og rørlægger, den åbner også en masse døre til mange andre ting, hvis det er det, man vil på sigt. Så den er jo ikke spildt. Man behøver jo ikke nødvendigvis ende i randen resten af sit liv. Det er jo en uddannelse med muligheder. Altså den der anlægsstruktøruddannelse, den har jeg egentlig, jamen den har jeg stiftet bekendtskab med, i og med jeg har en søn, der selv har taget den af. Og den er faktisk blevet ret imponeret af den uddannelse, fordi den er så bred, som den er. Og Tobias, det kan jeg også høre på dig, det er jo den, du er blevet klog af, og dine hænder er blevet klog af. Og der er så mange gode ting i den, og det giver jo et afsæt
på mange muligheder, altså du får mange muligheder ved at tage den uddannelse der. Du kan gå videre som kloakmester, men du kan jo også sætte dig ind, som du har gjort, Tobias, og lede sådan en butik, som bygger hus og laver alt muligt inden for det erhverv. Så det giver en kæmpe ballast for mig at se. Altså det er jo også en vej, hvis man ønsker at komme på kontor. Altså du kan jo læse videre og blive både byggetekniker, bygningskonstruktør. Du kan for så vidt blive ingeniør, hvis du ønsker det, inden for byggeriet med det her svendebrev i bagagen. Og det er der faktisk ikke ret mange, der er klar over, at man kan komme ind og komme på et ingeniørniveau med et svendebrev i rygsækken. Og det synes jeg bare, at for dem, der ikke har lyst til at gå den lige vej, så er det jo også oplagt. Altså vi har jo en fælles ven, Thomas, som er Skov, som ja. Der også er læst videre, og nu sidder også og byggeleder ude ved Arkil. Ja. Det må vi godt sige her, for det er vores program. Jeg kender en af mine gamle kollegaer, Jakob, han blev bygningskonstruktør, sidder og leder en kæmpe stor virksomhed over på Sjælland i dag. Så der er jo masser af muligheder for at læse videre, hvis det er det, man vil. Mm. Ja. Men der er også mulighed for bare at gå ud og være kreativ med dine hænder ude i marken. Ved Herre fra Danmark, ja. Lige nøjagtigt. Og Herre fra Danmark, de stiller jo store krav og har mange idéer. Om det så er lejrløsning, eller det er kloak ved nye hus, det er jo tusindvis af muligheder. Og de store virksomheder, de skriver også efter arbejdskraft i forhold til alt det her hovedkloak, som nu skal laves. Og det ved jeg jo selv. Det er jo derfor, jeg har et job, hvor jeg leger mig selv ud som underentreprenør. Det er jo kun muligt, fordi der mangler folk. Og hvis ikke der manglede folk, jamen, så havde jeg jo ikke noget at lave på den konto i hvert fald. Og det jeg har ikke stået stille endnu. Så der er et stort behov. Og så er det rigtigt, man kan få lov til bare at gå og være kreativ, fordi det er jo også det, der er et rigtig godt liv for mange. Altså jeg vil sige, efter jeg er kommet på kontorsæde, for bevares, det er jeg mangler rigtig meget, den her duft af nyopgravet muld. Når du lige sådan med skoven lige bryder græstørven, når du sådan kan høre det hele, det knaser, når rødderne de bliver trukket til sig, og du dumper den her skovfuld, så den der duft, du bliver ramt med, og solen skinner måske en dag også den dag. Altså hold nu op, den får man ikke herinde på kontoret, det gør man bare ikke. Nej. Den får vi andre jo mange gange i løbet af et år, men det er rigtigt, at så komme ud i foråret og få startet op over en ny hus, der er rømme muld af til, det er jo fantastisk. Ja. Det er jo solen skinner, man sidder bare der i nærmest ingenting til sidst, fordi det bliver bare varm, og det er dejligt. Ja. Fuglen synger, så det er dejligt. Ja. Dejligt frit, det er det i hvert fald, absolut. Det er helt sikkert. Ja. Jeg kan næsten høre, hvordan Poul Richard synger i baggrunden. Ja. Det er fantastisk. Godt. Ja. Godt. Ja. Så tilbage i foråret 2019 startede det vel egentlig. Der tog I fat i nogle fyre, som der hed Rasmus og Tobias, og sagde, at I gerne ville i kontakt med dem. Og så fik I sådan et man kan jo godt kalde det starten på et samarbejde op at køre med Rasmus og Tobias. Det er jo så sjovt nok også. Ja. Og det har jo så udviklet sig til, at vi har lavet en decideret samarbejdsaftale, hvor vi siger, at i hvert fald det næste år frem, der skal vi være med til at gøre noget godt for danske kloakmestre. Nu er vi jo blevet lidt corona-ramt, ligesom så mange andre, så vi vil jo rigtig gerne have lavet en masse andre ting. Vi har en høstfest, der er blevet droppet, og vi har simpelthen ikke haft mulighed for at lave alle de arrangementer, vi gerne vil. Men det er ikke nogen hemmelighed, at vi får nogle penge af jer. Og det skal jo være en værdi for selvfølgelig for danske kloakmester, fordi det, som Rasmus og jeg, vi kan, det er, at vi kan ramme rigtig mange mennesker, både med en podcast som den her, men også med de videoer, der ellers kører på vores Facebook-side. Så vi vil rigtig gerne give noget til danske kloakmesters medlemmer også. Ja, lige nøjagtigt. Og hvad er det, vi vil give, Tobias? Jamen, det har vi indøvet det her. Ja, det har vi. Ja. Nej, hvad hedder det? Det er jo sådan, at når man er medlem af Danske Kloakmester, så er de jo den vej igennem med til at betale Rasmus og jeg også for det arbejde, vi laver.
Og vi vil rigtig gerne tilbyde, at hvis folk de har lyst, så må de sende et videoklip, eller de kan komme og besøge os, lige lave en aftale først. Og så kan vi godt prøve at lave en eventuelt en sjov video, hvis det var, men ellers i hvert fald lave et shout-out, hvor vi får lavet lidt videomateriale til de her mennesker, som der selvfølgelig skal være medlem af Danske Kloakmester. Men man kan bruge på sin egen Facebook-side eller hjemmeside, hvis man har sådan en. Og vi sender også gerne bare en videohilsen afsted til Michael Skov, hvis det er, som at man selv lige kan dele. For også at få sat fokus på lige netop dem, der er medlem af Danske Kloakmester, men også at folk de føler, at de får noget, får noget for pengene, når nu at man har valgt at lave et samarbejde med sådan nogen som os. Ja, og vi ville frygtelig gerne have lov til også at sætte ansigt på de der kloakmester, der er rundt omkring landet, så her og for Danmark kan se, at det rent faktisk er ganske almindelige mennesker med nogle rigtig kloge hænder. Ja. Nu siger du, at der er 420 medlemmer cirka, sådan give and take. Ja. Det kunne måske være lidt sjovt, hvis vi kunne få lavet en plakat med, lad os sige, 10% af dem. 42. Ja. Sæt hænder. Hvis vi kan finde 42 af vores medlemmer, hvor vi har lov til at tage et billede af deres hænder, ja, og så få lavet en plakat, hvor vi smider kloakmester logo på. Altså Danske Kloakmester logo, mm-hmm, og måske, ja, Kloakministeriet logo på. Det er bare sådan, at lige kommer til mig. Ja. Hvis man nu gjorde det, så kunne man måske have et eller andet, vi kunne få sendt ud og få lavet lidt sjov med. Ja. Det var en mulighed. Det var en rigtig god idé. Det er det her med at være kreativ. Ja. Ja. Så, det får man, når man tager en erhvervsuddannelse. Ja. Ja. Det gør man nemlig. Nu bliver jeg lidt stille, det er, fordi jeg skriver. Har du simpelthen valgt at skrive den idé ned? Ja, det gør jeg nu. Det er da en god idé. Ja, fordi at det er da vigtigt også at sætte fokus på, at når vi nu står, som jeg har talt om tidligere, med de her udfordringer, om det så er tavleløb, der ikke virker ordentligt, er det en stoppet vask, er det en nybyggeri for eksempel, så er det jo vigtigt at få fokus på, hvad der er muligheder, og det er vigtigt at få en ordentlig rådgivning. Og det er jo det, vi kommer med. Og det synes jeg også godt, vi kan slå et slag for, og det er jo det, vi slår et slag for. Men hvis medlemmerne af foreningen har behov for, lyst til at komme bredere ud, så er vi jo til rådighed den vej igennem. Ja. Dejligt. Det laver vi jo et lille nyhedsbrev om, hvor vi sender det til vores gode ven Bjarne, så vi kan få det i faktuelt, hvor vi lige skriver ud til vores medlemmer, at de er velkommen til at tage fat i os. Det er jo ikke sikkert, at alle 420 de lige lytter til vores podcast. Desværre, selvom jeg synes, de skulle. Nu siger du faktuelt, Tobias. Hvad er faktuelt, Michael? Faktuelt, det er jo Danske Kloakmesters fagblad, som vi sender ud til alle autoriserede kloakmester i Danmark. Og for lige at presse jer en lille bitte smule, så er der snart deadline på den, der kommer ud her til december. Så hvis I skal nå at have den med, så skal I give den gas. Jeg har ikke datoen lige i hovedet, hvornår der er deadline, men jeg har lige afleveret formandens ord i dag, og det plejer at være noget af det sidste. Kan vi få til søndag? Jeg skal gøre, hvad jeg kan. Det er mandag i dag. Det tror jeg godt, I kan. Vi arbejder bedst under pres. Ja. Men det er et blad, hvor vi ligesom tager fat i alle de nyheder, der lige ligger. Nu har jeg lige hørt i min øresnegl i dag, at politikerne på Christiansborg, de arbejder faktisk med at udvide boligjobordningen. Og der kommer i hvert fald en lille artikel omkring det, hvis vi kan nå at få det med. Ja. Fordi det er sådan noget, der er vigtigt for os at bringe ud til alle kloakmester. Og så kan man sige, at boligjobordningen, det er selvfølgelig det, som andre kalder for håndværkerfradraget. Og den, der kan har man mange, sige, den har mange navne. Ja, det men, har den. Ja. Men det er den, hvor man kan få tilskud på arbejdslønnen for arbejde udført i forbindelse med energirenovering og klimarenovering. Ja. Herunder også kloakarbejde. Ja. Ja. Det har været sådan, at kloakarbejde har været underlagt det. Og det vi er spændt på, om den får lov til at blive der. Men vi håber alt, hvad vi gør, alt, hvad vi kan på at... Fordi det er jo nærmest kun fossile brændstoffer, man efterhånden tænker på, når man snakker klima. Man tænker på alt det, der ligger i jorden. Jo. Nej. Det gør vi jo, fordi vi vil jo gerne bevare vores gode, rene drikkevand. Jo. Men jeg tænker, at kloakkerne det stadigvæk må være underlagt håndværkerfradrag, for de må da gøre et eller andet for at holde styr på lortet derovre på Christiansborg. Det skulle man synes, ja. Det skulle man synes. Så... Michael, vi har talt i en lille time.
Jeg tænker sådan afslutningsvis, det er ikke fordi vi lukker nu her, men er der noget, du tænker, vi mangler at komme omkring? Fordi nu har vi talt selvfølgelig omkring Danske Kloakmester. Hvad er det for en branche? Vi har været lidt ind og vende samarbejde med byggeriets uddannelse og det at have en, altså sætte fokus på lærlinge og så videre, men også i forhold til klimasikring med teknisk vand og så videre. Er der noget, du synes, vi mangler i forhold til lige at få rundet af? Altså en af mine store drømme her, det er jo, at folk hele tiden holder sig ajourført. At man, og vi har lige fået vores nye DS-432-2020, som kommer, som er gældende fra 1. januar 2021, og det er hammervigtigt, at man lige sørger for at sætte sig ind i, hvad er det lige, der ligger af ændringer. Og der kommer nogle webinarer fra byggeriets kvalitetskontrol her inden jul, som man skal sørge for at melde sig på. Fordi vi vil rigtig gerne have lavet det som nogle azureføringskurser, ligesom vi plejer at gøre, men det kan simpelthen ikke lade sig gøre, fordi vi kan ikke være sikre på, at vi kan få lov til at samles 20 mand til en, til en azureføringsdag. Så vi har valgt i år, som så først bliver til næste år, men i januar, februar morgen, der bliver der, jeg tror det er 4, vi har planlagt, 4 dage, hvor der bliver de webinarer der, hvor alt nyt omkring DS-432, det kommer med. Og der kan jeg kun appellere til, at alle de sørger for at melde sig på der, fordi der ligger bare så mange nye ting i den nye DS-432 der, at det er sgu lidt vigtigt, at man bliver opdateret på det. Hvis der nu sidder en lytter derude, der ikke ved, hvad DS-432 er der en af jer to, der kunne tænke sig at byde ind med det, Tobias? Jamen altså, DS står for Dansk Standard, og 432, det er det nummer, som afløbsinstallationer har, det vil sige alt inde på privat grund. Det er sådan, at autorisationsområdet, det er jo inde på privatmandsgrund, så teoretisk set, så må man gerne lave hovedkloak, fordi det ligger uden for privatmandsgrund, uden at man har en autorisation. Heldigvis er der mange kommuner nu, der har sat en stopper for det og sagt, de vil have det autoriserede ja. Virksomheder. Ja. Men kort, så kan man sige, det er kloakmesterens bibel. Ja. Og den bliver jo selvfølgelig opdateret en gang imellem, og derfor skal I ajourføres på det. Ja. Det er sådan set det handler om, ikke også? Ja, ja, det er det. Det er jo dejligt trygt at vide, at bare fordi der kommer ny viden, så sidder man ikke på den lade side. Nu er det jo ikke lovpligtigt med ajourføring, og det synes jeg jo faktisk er lidt... Jo, det er lovpligtigt, at du skal holde ajour, men du behøver ikke at melde dig til ajourføringskurser som sådan. Der er himmelvid forskel på, hvordan man holder sig ajourført, og det er faktisk også en af de ting, vi har taget lidt hul på i Danske Kloakmester, at vi undrer os nogle gange over, hvordan folk de ajourfører sig. Fordi man egentlig nogle steder i branchen siger, jamen det er egentlig okay, at hvis man tager på kloakmessen, så har man ajourført sig. Og der vil jeg nok sige, det er jeg ikke helt enig i. Nej, det... Fordi der er ingen, der snakker lovgivning, når vi kommer på kloakmessen. Man bliver opdateret på materialerne, man bruger i branchen, men ikke lovgivningen. Så det er bare vigtigt at komme afsted. Jeg kan kun appellere til, at alle de sørger for at komme på de ajourføringskurser der. Fordi det er vigtigt, at alle de er opdateret. Ellers arbejder man i blinde. Ja, nøjagtigt. Altså ja, der, inden for landbrug, hvis jeg skal have min sprøjtecertifikat værende gyldigt, så skal jeg også på et kursus, en enedagskursus en gang hver fjerde år. Og det synes jeg da bestemt også, man skal, især i et område, som bliver så kompliceret efterhånden, hvor der er så mange muligheder, og hvor lovgivningen selvfølgelig ændrer sig hele tiden, det er jo vigtigt. Og det er en pligt i autorisationsloven, at du skal holde dig ajourført. Ja, lige nøjagtigt. Og det var første gang i 11 år, der sådan rigtig kommer en ny DS. Så der var et tillæg i 12 eller 13 med i forhold til tilbageløbsstop og så videre. Ja, højvandslug, ja. Ja. Jamen, Rasmus, er vi ikke der omkring, hvor vi godt så småt kan begynde at sige, at det var dagens podcast? Det var det i hvert fald, og det har været en dejlig podcast. Jeg har glædet mig til at se dig, Michael. Ja, i lige måde. Det var dejligt, at vi lige kunne få den her vinget af, fordi at den har været på programmet længe. Ja. Det har den.
til dem, som at der lytter med her, som måske har lyttet til de andre. Så Michael, han er jo en af dem, vi gerne vil have haft på, måske lidt før også, men så på grund af både planlægning og corona og hvad der ellers er, så er det så blevet nu. Men da vi spurgte Michael, om han ville deltage i vores podcast, så sagde han, ja, det vil jeg gerne. Hvad er det? så det har jo simpelthen... Det er en af de her nye ting. Ja, ja. Lige nøjagtigt. Nej, men inden at I stopper med at lytte her, så husk, at I kan finde vores podcast på... I kan finde den på vores hjemmeside, der hedder kloakministeriet.co, og så kan vi finde den inde på Spotify. Vi kan også se den inde på YouTube. Og så skulle den efter sigende komme andre steder, hvor du finder dine podcasts. Ja. Men i hvert fald på hjemmesiden, der er den helt sikker. Det er den. Det er faktisk der, jeg selv lytter den, hvis jeg lige må. Ønsker du at vide mere om Kloakministeriet, jamen så er det på Facebook-siden Kloakministeriet med Rasmus og Tobias. Du kan også finde os på Instagram, som sagt på YouTube. Vi har også en LinkedIn-profil. Den er ikke så aktiv, men den er god. Det er den i hvert fald. Ønsker at vide mere om Danske Kloakmester, så har de også deres Facebook-side, Danske Kloakmester, og de har siden, der hedder Skide Ligeglad. Gå ind og giv dem et like. Og de har også en hjemmeside. DanskeKloakmester.dk. Ja, der står rigtig meget derinde, så der kan man i hvert fald blive klogere på, hvad det er for en størrelse. Og vi har faktisk en mere, for det ikke skal være løgn, der hedder kloakgaranti.dk. Det er faktisk rigtigt. Det er jo det, man kalder for et appendix. Ja, præcist. Jamen, Rasmus, jeg er blevet klogere i dag. Det er bestemt også. Og hvis du så lige vil huske, at de skal hverken tro, antage eller formode. De skal gøre ligesom os, Tobias. De skal vide. Så bliver det bare et meget bedre sted at være det. Moin. Jeg vil gerne sige tak for i dag. Tak til Michael, fordi du gad at stille op. Det er vi rigtig glade for. Selv tak. Vi høres ved derude. Kan I have det rigtig godt. Moin.